søster er lige der. Hun skal prøve sådan set den her dims. Jeg har kun fokus på hende. Hun sidder lige der. Lige der. Hvorfor er den her tingest ikke startet endnu? Hallo, se lige, hvor mange mennesker der er rundt omkring. Det er så vildt. Man filmer andre ting. Se, der er sådan en dims derovre. Oh my god. Fokus på Alberte. Der er de der ballondimser derovre. Lige derovre. Hvad? Stay cool! Alberte, stay cool! Den starter lige om lidt. Den starter lige om lidt. Se, hun går ind i huset, hun går ind i huset, hun går ind i huset. Hun lukkede den der tingest. Hun går rundt omkring. Oh my god, den er stadig ikke startet. Alberte, bare rolig. Du skal nok få komme ud levende. Du kommer ud levende, tro mig. De er sikre. Hvad? Okay. Nu kommer den i gang. Good luck! Hej, buddy! I don't know. Ved jeg ikke. Det kan være, hun får sit lyststyre. Ja. Hun er der. Det ser noget dejligt ud. Det ser noget dejligt ud. Ja. Hun må virkelig ikke have det godt. Hvad sagde hun? Det her er så flot. Hvor blev hun af? Ej, altså, hvor er Alberte? Birdie? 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 Hvor er Birdie?
Jeg kan ikke finde på det. Nej, I siger, hun har telefonen op. Hun har sikkert filmet det. Hun har overskud, hun har telefonen op. Nå, men det var min lille søster, der skulle prøve den. Ja, peace.